forskellige kort. Pokémon. Kom, skal vi ikke bytte nogle kort? Jeg fik nogle helt nye i går. Hvor sejt, hvor får du af det? Jeg fik en level 16, og så en level 20, og så en level 30. Hvor sejt. Vil du bytte nogen? Ja, jeg vil gerne bytte level 20, og jeg skal have et godt kort. Ja, skal vi finde. Det her det kort. Det er godt. Det vil jeg gerne. Hvor er det sejt. Er der nogen, der vil bytte med den der? Det vil jeg gerne. Vil du have den her? Nej, den er dårlig. Hvad så med den her? Okay. Det er sejt. Prøv at se. Den er overhovedet ikke sejt. Jeg har en, der er meget sejere. Den er level 60. Er det virkelig rigtigt? Nej, okay, den er kun level 16. Vel. Jeg løg heller ikke. Jo. Er der nogen, der vil med ind til mig efter skole og bytte Pokémon-kort? Så kan min mors mor tage til os. Ja, det vil jeg gerne.